Ja, det er Michael. Jeg har været lidt stille af mig her de sidste stykke tid på YouTube, fordi jeg faktisk skal kæmpe med noget, som jeg egentlig ikke synes var godt, men som andre ikke lige kan se i lyset for en af. Og det er andres tolkning af, hvad jeg rent faktisk gør. Og andres forsøg, som er jo da fint nok. Men som har medført, at det ville kunne koste mig min drøm, og det ville faktisk kunne gøre det stik modsatte. Kom her. Det skal vi stå henne for. Goddan. Det lander ved skilt. Derfor min ven her. Han har også nogle problemer af lignende slags, men det vil vi beskrive i nogle senere videoer, hvordan man takler det her. For det er noget, at der ikke skal gøres nogen lovgivning ved. Der skal laves nogle kampagner og sådan noget. Fordi det er noget, der kan spare skattekroner, tror jeg. Okay. Men han får også glæde ved det. Fordi han har kommet i gang med noget, han ikke kunne komme i gang med. Derfor har jeg gjort to gode gerninger, som vi begge to gensidigt. Så. Jeg glemmer aldrig ham, fordi han satte mig i gang med. Faktisk bliver en lille misforståelse, som selvom måske var lidt berettigt, faktisk, uanset hvor lattet folk må synes det, faktisk har betydet, at jeg er kommet min drømme nærmere. Hvis jeg havde prøvet at følge alle de andres forsøg på at hjælpe mig, og ikke blev ved med at sende stopsignaler, så var jeg havnet på kontanthjælp. Fulgte min egen drøm, som er herinde. Undskyld, arbejdsgiver, kom med arbejdsgiver. Jeg er nødt til at fortælle jer, at jeg er flyttet hjemmefra. Ikke fordi jeg er sur på min far, jeg prøver bare lige at få fred til at gøre det her. Og jeg er ikke uvenner med min far. Jeg vil gerne lukke ham ind i mit liv igen, men det er ligesom en letbane. Jeg har arbejdet på alle tingene nu, og nu flyttede interesser til siden, der skulle til siden VVS og sådan noget. Derfor har jeg kigget mere til VVS'en, eller jeg er nødt til at lære lige skils der. Det var det der forvirring også, så jeg er selv spildt nu af det. Vejen er flyttet, alt er klar. Sidst turning før den kommer sådan noget. Når en letbane skal køre, har alle andre rødt. I det her kryds, ja, det er en fiktiv letbane, ikke? Fordi det er mig, der skal køre i mit eget liv, og jeg skal køre mod min drøm, der er her. Så. Det er altså letbanen. Toget, som jeg har taget styringen på, ikke? Grunden til, at jeg kalder det letbanetog, det er nemlig fordi, at alle skal holde tilbage, og de bliver mere glade for at komme ind i mit liv igen, når de får grønt igen i de andre retninger. Men lige nu der er altså rødt for, at ingen bliver mere sure og kommer til skade, eller nogen begynder at gøre nogle ting, de ikke vil gøre normalt. Derfor er der rødt. I har billeder på jeres stationer så lidt. Det er ikke for at skade jer. Faktisk er det for at fortælle jer til vores elnet, til Trafor, til Bravida alle sammen. Hvad jeg er villig, at jeg faktisk er villig til at gøre det her. Og det er ikke noget, jeg siger for sjov, for jeg har faktisk givet rigtig mange ting op og gået rigtig mange hårde ting igennem for det her. Kun for kom her til. Og jeg ville at tage jer 60-10 kV søgning, altså den I har slået op sidst over 60 kV søgning, hvis ikke det var fordi jeg ikke havde mod til at sige fra. Det havde jeg jo. Uanset om man tror på det astrologiske plager med 2020 eller ej. Træf over vores elnet og ja. Det er bravide, ikke? Vi står uden for hegnet selvfølgelig, fordi vi er kun freelance-journalister nu. Det er først, når jeg skal have besked på at gøre, for ja, det bliver anderledes, ikke? Men vi står altså uden for hegnet, vi står på offentlig vej. Håber ikke, at vi går over grænsen, ellers fjerner vi den fra YouTube. Og I behøver ikke rejse retssagen, I stiller bare et rimeligt erstatningskrav med en advokat vurdering på. Så hvis der bliver gået noget her for at gøre det her, er bare for at fortælle, hvad jeg er villig til at gøre for nu herinde.
Altså, det er faktisk bare 10 cm, selvom der er noget med at lave noget på det, ikke? Men det er faktisk bare 10 cm, der afgør, hvorfor jeg er så villig til at gøre det her. Og jeg ikke flakker rundt. Selvfølgelig, jeg kan jo selvfølgelig op. Hvis man ønsker, at jeg skal flakke rundt med 5 eller 10 års mellemrum, så gør jeg det. Men I kan lære mig alle de der sindssyge specialkompetencer og muffearbejde og sådan noget. Og nogen har jo så også gerne vil have mig ind i teoretisk indling fra starten, og så dør jeg i interessen. For jeg skal jo nok vide, jamen når jeg ikke kan håndtere kablerne mere og gerne 60 kV kablerne, så kan jeg udføre de der inspektionsting, og når jeg ikke kan det mere, jamen så kan jeg begynde at være koblingsleder og koblingsperson og sådan noget, hvad det nu er kaldt, ikke? Og ingen af, hvor meget slid er i det. Det skal være min krop, der afgør, hvilken del af firmaet jeg vælger, fordi ellers er det interessen, hvis jeg er her nu. Uanset hvor høje stillinger der er, så er det det her. Det er ikke andet. Så nu ved I, at de montører, som jeg tror, I har inde ved vores elnet. Ham der, må jeg sige dit navn? Må jeg? Okay. Stefan der, var med ude ved jer, hvad jeg slagede på Hvidkærvej i går. Var det i går? Ja. Og ja, han så jo, at der blev taget nogle nummerplader, fordi jeg havde nogle kabler. Fordi han troede, jeg havde nogle kabler. Men som jeg sagde til ham, der er et eller andet galt, fordi at 20 ikke vil køre ind til jer, fordi I vil jo skrive ind med det samme. Og derfor vidste vi jo godt, at det var fordi, at der var et eller andet med et navn. Fordi, også fordi han mente, at det der med selv at søge på en nummerplade, det er jo fordi, man skal bruge navnet alene. Og jeg ved jo godt, at jeg er registreret som bruger og ejer bilen. Og det er min opfattelse, at jeg har fået en indblik i det, ved min fortælling. Nu gjorde jeg det. Jeg har købt 10 kV og 10 kV kabler og alt muligt for at muffesætte til, jeg ved ikke hvor mange tusind. Også ude af overskud fra markedet og sådan noget. Jeg har til tids sat rigtig mange andre behov, jeg måske kunne have for det her. Fordi det skal nok komme igen. Ja, jeg har inden afsluttet. En lederen venter jeg med, fordi at det er måske bare for at give min kammerat et indblik i det. Så er det bedre, at han gør det på nogle af mine kabler, fordi så jeg vil helt væk fra hans svart. Så han kan prøve, om det han vil, når vi finder ud. For han får lige et husrum, mens jeg bliver udlet et eller andet sted til at jeg ikke udlet indkørt i rutiner og sådan noget til det her. Så får han lige lov at prøve på minden, fordi hvis det ikke er noget, han vil, så er det nemmere, at gøre det. Jeg kan også stadig give penge, og mine muffer er ligeglade med, om de er riset eller useriøst eller noget, for jeg retter selv op på dem. Der skal ikke spænding på mid, og derfor kan jeg have nogle større friheder, ikke? Jeg har 60 kV muffesætter der på vej, men det er også for, at jeg får en føling med det også. Godt. Nå. Jeg skulle have taget forsyningsoperatøruddannelsen. Men dengang jeg skulle vælge, der var jeg også under pres allerede her, og derfor måtte jeg jo reagere hurtigt. Også for det her, som også har påvirket mig nu. Derfor fik jeg ikke taget forsyningsoperatøruddannelsen, og det med skole, jamen, kunne ikke skamme mig, for der er en, der har tilbudt mig et værelsestop. Det vil sige, at jeg skal ikke betale for det, fordi jeg er for selv at betale det. Jeg fik det først desværre at rigtigt at vide det her på hovedforløbet. Og til den tid, der sagde jeg til... Nej, jeg sagde det ikke, men... Jeg vil jo gennemføre installationsmonitøren, og det gjorde jeg med 12-tal. Jeg kom rigtig godt ud af den. Alle andre var bange for den, men jeg fik faktisk 12. Den gennemførte jeg. Alle sagde, at jeg skulle fortsætte, jeg tænkte egentlig selv. Jo. Ja, og der var lidt forskelligt, ikke? Det går ikke ind i med, mindre I vil vide det. Skal jeg sige det til jer? Der... Så er mig til samtale efter den her. Skolepraktikken i 2018, det var rigtig frustrerende, og jeg fik flere og flere ting, og hun blev slået flere gange for folk i virkeligheden, og for folk i min drømme, eller min egen. Det var jo mig selv, jeg fik bank af. Det er jo ikke noget, ikke en psykisk sygdom. Det er jo meget almindeligt, ikke? Jeg ved ikke, en strømme, de
banker en, fordi man skal gå en anden retning, ikke? Det kan jeg heldigvis se, ikke? Men... I har en stilling slut op, og jeg vil have søgt den. Jeg siger undskyld, fordi jeg har været så dum ikke at søge den. Må jeg få chancen igen? Og uanset hvad jeg hører fra andre, så er det fordi interessen har forvirret mig. Jeg har været rigtig forvirret, fordi jeg ikke får lov at gøre det, jeg vil. Fordi hvorfor jeg sådan en kabel, så kigger jeg kun på den. Har jeg tiden til at lave det? Har jeg værktøjet? Alt det der. Så gør jeg det gerne. Og de der klemmer, de ser ikke ud til, at jeg kan blive træt af dem, fordi de værktøjer, der skal spænde sig noget. Det er nemlig det. Fordi for har jeg ikke værktøjer, der skal bruge skruetrækker, det små klemmer, så får jeg ondt i fingrene. Men er de så tykke og så stort, så kan jeg alt, ikke? Jeg har et godt bif til, når man skal have en kabelsko på 60 kV, enden må det 10 kW. I stedet for en gummihammer, brug et stump 240 kvadrat, 4x240 kvadrat lavspændingskabel, fordi kappen kan faktisk ikke rise kabelskoen, og den nemmere... Den virker bedre end den der gummihammer, fordi at... I hvert fald for mig, fordi gummihammeren, der kan se skidt på, og jeg kan risikere ikke at kunne finde noget sådan noget. Kabel, det kan jeg altid finde, hvis jeg laver det på en måde, så jeg kan se det, ikke? Så det er ikke for at lege eller noget, jeg tager den med. Det er simpelthen fordi, jeg sætter et eller andet på, der får mig til at fange et opmærksomhed. Ikke? Fordi så bliver den ikke væk. Og det er sådan en der, der kan spare tid, når man skal lede efter den sammen. Det var et godt fif, ikke? Jeg vil lige tage prøve i Fredericia, og... Fordi jeg måske flytter til Middelfart, og det gør jeg faktisk. Og det skal jeg for at vide, at det, jeg skrev i ansøgningen, godt var ikke, at jeg har den store erfaring, men jeg hurtigere op, rigtig hurtigt oplevede 10 kV. De kunne se den mufte. Håber jeg. Men vores elnet har jo forsømt, sådan så jeg prøver lige dem fast. Prøv at bede om dem om en chance. Bagefter skal jeg nok kigge for 3 år, ikke? Flyt op i området af Middelfart, hvor jeg både kan tage hensyn til 3 år, og vores elnet, fordi Middelfart jo muligvis er Trefors forsyningsområde. Og selvom I måske tænker et trekantsområde med Kolding og Vejle og Fredericia, det ved jeg ikke, om I har Middelfart med, men med min måde at køre på og min vejkendskab, det kan godt være, at jeg ikke følger GPS'erne, men hvis jeg mener, der er en nemmere vej, så håber jeg, at jeg får lov til at køre den vej for at spare jer nogle timer og kørsel og sådan noget. Ellers skal jeg nok rette ind, men jeg vil gerne gøre lidt selv med det kendskab, jeg har, hvis I ser til veje og sådan noget. Og der er nogle steder, jeg bare kan finde hen, bare sådan lige rigtig hurtigt, ikke? Undskyld til alle dem, der har... Hvor jeg ikke har været tydelig nok. Undskyld til far, undskyld til kristen, undskyld til alle, der har følt sig stødt over de ting, jeg har gjort. Fordi I ikke har set... Fordi I har været i tidspres, nogen af jer, og ikke har kunne se de højere ting, jeg har gjort. Derfor kryber jeg tilbage på et bosted, men det er det ikke helt, fordi at... Det er en separat lejlighed, det er en rigtig lejekontrakt, der er nej og sådan noget, så den er sådan lidt tricky. Nå, jeg sagde jo, at jeg aldrig vil se et bosted igen, men... Det er jo lidt andet det her, men... Det, jeg er jo kun gæst. Jeg er ikke på eller noget. Det skal jeg nok gøre senere. Det her det er kun lige for at brændslukke, for det går helt galt, fordi jeg har et eller andet fornemmelse af noget. Drømmejob et eller andet sted. Jamen, jeg har nok sagt, hvorfor jeg har den fornemmelse. Ikke om det er rigtigt. Hvis I ser det på videoen, så se det her. Og jeg skriver til skolepraktikinstruktørerne på erhvervsskolen, og jeg tror også, jeg er nødt til at få fat i en af dem i privattiden. Og sige, at jeg bliver nødt til at spørge, om I kan få. Der er nemlig en mulighed for lige at dæmpe det lidt. Fordi ellers ender det i skrig og skrål, fordi jeg allerede begyndt at blive hakket. Vi går og hakker på hinanden derude. Og sidste uges opgave var nem nok, og jeg synes faktisk, de klarede det godt, fordi jeg havde givet dem rundt, og de lyttede os. Men jeg blev godt nok prøvelsnapper. Uanset hvad de siger, så kan jeg altså godt se, hvad der skete, og det er derfor, jeg også gjorde nogle ting, de mente også gav mig skylden for mega at tage værktøjer og sådan noget. Fordi jeg godt vidste, der var en elevator, og de havde jo drillet med det før, og når vi så var så uvenner, så måtte det tænke klart, ikke? Så det er noget med, at jeg er villig med til at melde mod skolepraktik. Og drømmejobbet vil komme snart, fordi Bravita, de har givet mig en betinget jobkontrakt. Og nu ved I, hvor villig jeg er til det her.
450 kV vil jeg hellere være. Driftpersonale for inspektion og målinger og alle de ting. Fordi jeg mister lidt lysten, at jeg ikke kan løfte isolatoren. Eller her, der. Altså, jeg kan jo godt deles med folk om arbejde. Det er bare, jeg har muligheden for det. Altså, det er det nok. Altså, det er det med muligheden nok, ikke? Og det er tanken, der tæller. Det er ikke det, man gør. Undskyld alle sammen. Og til dem, som jeg har smidt ud rigtig hårdhændet. Jeg er ikke sur på jer. Men jeg har været nødt til at gøre, at I i jeres bedste tro ikke risikerer at gøre noget, der får modsat virkning. For det vil det faktisk få, og så det, jeg blev banket med, vil ske, hvis jeg ikke går dit og dat. Det vil ske. Til dem i Assens Kommune, der mener, at jeg ikke har holdt en aftale. Det er første gang, jeg sover over mig. Heldigvis til noget, hvor jeg mener, det ikke gjorde så galt, men jeg kunne faktisk godt have nået det ud, hvis det havde været rigtigt. Jeg har gjort det rigtigt, ikke? Skyldes faktisk, at far derhjemme blev med alle mulige plisninger, i stedet for bare at sige, hvor det var henne, og jeg spurgte sådan noget. Så jeg kørte, og så må jeg jo følge det, jeg får besked på. Det var det sådan en hændelig fejl, og derfor er det her et uheld. Derfor. Fordi jeg sover ikke længe. Så er der noget med, at der er nogle fredage, jeg gerne vil have tidligt fri for at kunne udføre nogle andre ting. Jeg tager lidt tid og sådan noget. Men hvis jeg nu er fleksibel. Hvis jeg er fleksibel, så er firmaet også fleksibel. Så hvis jeg går til tandlæger lidt i de gange, hvor jeg gerne vil have udkaldevagter fredag. Ja, så kan jeg godt det. Udover nogle andre forhold. Jeg har en deal til at vise, at jeg siger det her, så det bliver opdaget. Grunden til, at jeg virker asocial, det er, fordi jeg ikke kender folk, og først lige vil sikre mig ikke gøre noget forkert, før jeg viser mig ikke. Julefrokosten er nemlig nem at klare et forsyningsselskab med vagter, fordi jeg kan have rådighedsvagt, mens jeg er til julefrokosten. Jeg kan stadig spise og drikke sodavand og sådan noget. Men grunden til, at jeg ikke kan lide julefrokosten, det er, fordi at jeg ikke har lyst til at drikke alkohol, fordi jeg altid gerne vil være på og nyde det hele, ikke? Fordi jeg godt vil nyde jeres samvær. Og jeg mener, alkoholen er ikke måden at gøre det på. Og jeg kan være lige så pjattet af alt det der, som uden ikke. Ja. Men grunden til, at jeg bliver væk fra julefrokost, det er, fordi jeg er bange for, at jeg skal forsvare det med alkoholen. Og hvis jeg har udkaldt vagten, behøver jeg ikke at forsvare det, ikke? Og når man så lige har fundet ud af det et par gange, jamen, så kan man lave om på det. Og jeg kan godt tåle at blive kaldt ud i julen eller sådan noget. Om ikke andet kan dem, der gerne vil med, hvis det er en transformerstation, jeg måske har en mistanke om, der er noget galt på. Eller nu. Anyways, jeg kan jo også give dem en adresse eller sådan noget. Så kan de om ikke andet, dem der må, gerne vil og sådan noget, de kan jo komme ud og synge der. Det vil de da hellere ude ved mig, fordi at det er endnu mere glad. Ja. Altså uden for hegnet selvfølgelig, og jeg skal nok lige sørge for, at reglerne bliver overholdt. Men de kan jo se på, ligesom jeg har set på. De skal ikke se ledningerne, de skal bare se mig have det godt. Og man siger selvfølgelig stille, og så synger man, når jeg går hjem. Så er jeg fleksibel, så er der det med varebilskørsel. Det har jeg været bange for ude på skolen i starten, og jeg ved godt, at jeg ikke fik sagt det til dem dog. Det var ikke varebilskørsel, det vil jeg klart. Men det er fordi de andre, de var så negativt og aggressivt. Jeg gav mig ikke, fortalte mig ikke, hvor det var henne, og hvor jeg skulle, hvor på Ejbygade jeg skulle dreje, i stedet for bare at give stille indelse, jeg skulle dreje. Det betyder, at fordi jeg ikke kender skolens bil, så er jeg nemlig mere koncentreret om trafikken, og hvis jeg ved, hvor jeg skal dreje, hvilket lyskryds ind til Lemmy Møller, jeg taler om det sig case. Så har jeg kørt skolens bil, men det var det, der skete derude, der gjorde jeg ikke ture. Og jeg havde jo set det inden, for ellers havde jeg gerne taget bilen, ville jeg gå ned på havnen året efter. Så var selvfølgelig den uved anden firma, det var fordi, at parkeringen, jeg var ikke tryg ved det, fordi jeg skulle klare det selv. Det, jeg tror, de fleste vil have en uge at kigge bagvæk. Så, og så oven købte med en trailer tilbage, ikke? Jeg gerne købe med trailer og gerne inden afslutningen. Men jeg vil også gerne have den der almindelige hjælp til at kigge efter ting. Så det er det, jeg ikke har fået. Og det er mit indtryk, jeg får det her. Jeg skal nok erkende mine fejl. Og prøve at rette op på det, hvis jeg laver noget. Jeg skal nok. Ja, og hvis der er noget, jeg tvivler om, jeg har lavet rigtigt, så spørger jeg selvfølgelig, inden jeg går videre. Det er de spørgsmål, der kommer, for det er også blevet beskyldt for, men rent faktisk sidste læreplads, jeg også har haft.
Det var kronen, der kom og slukkede for den. Lad os gå ud for det. Jamen, der er jo kun for, at vi har stillet et spørgsmål. Rent faktisk kun et om bekendtgørelsen. Det var ikke engang en rigtig bekendtgørelse, for det var noget med driften. Det var jo tilladt, men jeg mente, det ville være forkert, på grund af tavlen, vi ville vedligeholdt på. Så. Jeg gør det, jeg får besked på. Eller det, jeg skal. Ja, der står i opgaven, ikke? Men mindre det er helt vanvittigt. Og det er det, jeg ved, ja, for jeg er ingeniørdygtig. Altså, hvis man bruger en 10 kvadrat alukabel herop, så vil jeg nok begynde at knurre lidt. Og spørge, ja, jeg vil bare spørge, om det er rigtigt og sådan noget. Ikke noget andet, og så hvis, ser de jo det ofte selv, inden jeg skal sige mere om... Eller spørge om et eller andet, ikke? Og så er det nu givet på bjerget. Jeg spørger bare, om det er det, der skal, og så... Han går heller ikke der. Så... Håber, det her finder forståelse en dag. Og det der med overblik og helikopter, som jeg er blevet beskidt for... Ej, jeg er oppe i helikopteren. Jeg er ikke oppe i helikopteren, jeg er oppe på et interessebjerg, og jeg er 100 km over jorden. Lige nu. Altså det eneste... Det her, det er min højeste interesse inden for arbejdsmarkedet i Danmark. Og det er en af de eneste ting inden for elektrikere, man har tænkt på nu. Og som har jo købt mig, der tænkt på. Som er gennemgående fra 2001, hvor den kom sammen med Hornet Fink X, tog Hornet Fink Ultima, som følger med, og hele vejen frem til nu, hvor det er højspænding. Og i år, der er det faktisk ikke engang så store højspændingsinteresse som før, men den var endnu større i 10, 11, 12 og 13, især der i kabelag op i Middelfart. Så faldt den lidt sammen med rundindføringerne, og så er den kommet i år igen. Jeg har altid været der. Håber, jeg får en god chance. Jeg har været dum ikke at tage den første gang. Og det... Ja, jeg taler det. Hvis I ikke mener, at det er nok, at jeg har betalt den her pris, som jo ikke er en rigtig pris, fordi jeg far og de andre i min familie, så nu er alle dem, der er blevet lukket ud nu, de får lov at lukke inden, og de siger, at det rent faktisk lykkes, det her. Så håber jeg selvfølgelig, hvis de bliver glade for det, at så får de lov at komme ind, ikke? Så, det er ikke en pris, det er bare et lån, ikke, hvis vi skal sige. Så, det er en investering i fremtiden. Giv en, få en million tilbage. Og så beholder jeg jo lige lejligheden lidt længere tid, afhængig af, hvad vi siger med ham. For jeg, hvordan vi gør så, afhængig af, hvem byder, fordi formålet med en midlertidig lejlighed er nemlig at være, hvis det er jer, der byder, så kan man lige få lagt den oprindende, noget af den oprindende plan tilbage, ikke? Fordi det er kun Trefort, hvad jeg flytter til. Drikkehjælpsområdet og Trefort kan jo sådan set godt leve med Middelfart i et lille stykke tid, håber jeg. Fordi hvis de så har en anden mening, så vil jeg faktisk gerne bruge ned i Kolding. Sjovt nok. Altså, Assens Kolding. Og skal I ekspropriere et eller andet hus for siden af kasse eller sådan noget? Hvis I sørger for, at der ikke er beplantning eller noget, der ikke gør, ikke kan se bare lidt af det, så vil jeg gerne have udsigten, så vil jeg gerne købe dig sådan det hus der. Men. Den snak tager vi senere. Lige nu der laver jeg en midlertidig løsning, der virker til begge de små netselskaber, og til Bravida, fordi jeg så har en lille lejlighed, og kan se, om jeg skal... Ja. Mit indtryk er, at selvom jeg dropper ud af elektrikuddannelsen nu ved trin 1, så er alle modulerne, jeg opfylder alle målpengene, har en indtryk af, at jeg faktisk godt kan være almindelig serviceelektriker, hvilket dog har noget med interessen at gøre udelukkende, at jeg ikke har lyst til. Carlsberg og så nu drift af anlæggende vil jeg gerne. Så trin 2 muligheden er muligvis, og det må man snakke med skolen om skolerne om, eller sådan, om de her trin 2 muligheder, de er gyldig indtil 2025. Men jeg tager lige snakken til en movie-samtale i 24 eller sådan, eller sådan en god tid, ikke? Jeg har kun en svendeprøve på 3 uger, der skal afgøre det her. Og jeg lærer det, og det kan jeg godt gøre, ikke? Hey, så kan dem, som I har noget sammen med, de kan da få lov at se. Jeg er godt i sådan en editator, så kan I da give mig projektet. Altså selvfølgelig alle stærkstrømme. Selvfølgelig, hvis der er IHC og KNX, så vil jeg gerne have nogle ledningsskemaer, for det er ikke så stærkt. Ja. Der vil jeg gerne bede om lidt. Tegninger, bare tegningerne, så skal jeg nok trække det. I kan sagtens sætte mig på projektet.
Jeg skal nok spørge, hvis jeg skal bruge noget, ikke? Og hvis der er nogle armaturer, så skal nok lige... Det er nok der brugsgenstande, jeg skal hjælpe. Alt det stærkstrømsmæssigt. Så det med at bygge et hus, ikke? Det kan man godt gøre på som lærertid. Så kan det godt være noget svendeprøver, der er noget, der skal laves. Ikke? Det kunne være armaturer og sådan noget. Så kan jeg komme og øvreteste, for det er det, jeg fik 12 lige på installationsmonitorbordet. Så kan jeg gøre det hele. De der målepinde til modulerne fra nogle andre. Og det der med alle de der ting. De er opfyldt, og jeg har faktisk været ude så mange steder som stålpraktikantet. Det her, det kan faktisk godt ske om 4 år, så vi kan godt have nogle mindre hussamtale sådan lidt. Fordi det er det første efteruddannelsesønske. Derfor vil jeg gerne have hussamtale. Men og så vender jeg så bare her til med trin 2 bevis, ikke? Det gør ikke nogen forskel. Altså for alle, der ønsker at gennemføre uddannelsen, også deres vilje, så det er også en del af planen. Altså... Jeg kan altså godt se begge veje, ikke? For vi kan komme til den, er jeg nødt til at gøre det her. Følg min drømme, ikke? Vil I give mig den her chance nu, når jeg beskriver, hvordan jeg vil gøre det? Eller hvordan det er? Eller skal jeg søge andre steder, fordi jeg måske ikke passer ind, eller ikke har fulgt min chance? For det her, det er drømmen. Om det er her på i jeres område, om det er alle andre steder. Jeg tror foran næst. Ja, for den læs skylder også over ved en, der er ved at gøre det samme over i USA, som jeg også er gode venner med. Via YouTube. Jeg er ligeglad. Men jeg vil gerne have min drøm her. Fordi de her anlæg har jeg et eller andet forhold til. Særligt forhold til, fordi jeg bruger der mange af dem kender jeg. Men jeg er villig til at tage trekantsområder. 10'er. Kilovolter. 60 kilovolter, det gør ikke så meget. Bare det er høj spænding. Lavspænding tør også godt, og der kan jeg have nerver og stål. Ligesom her kan jeg have nerver og stål. Det er også derovre. Hej hej.